fik jeg lige lyst til at lave 3 app-anmeldelser. Vi får ikke gjort det så meget her for tiden, men jeg tænkte, nu var det tid til at lige lave 3. Det er en lidt anden måde at gøre det på. Nogle gange så har vi siddet rigtig længe og snakket, men jeg tænker, at her der får vi lavet mange app-anmeldelser. Flere forskellige apps på en gang. Så det første spil, det er Blocky Hockey. Det næste hedder Title Raider. Og det sidste, det tredje her, det hedder Bottle Flip. Det kender I alle sammen derude. Hvor man skal få mandflasken rundt. Det er sværere, end det ser ud til, men prøv lige at tjekke filmen ud her, så sig, hvad I synes om det. Hej. Der skal man spille det klassiske ishockey. Det gælder om at swipe fra side til side, som I kan se her. Og så skal man score her til sidst. Skal man der. Skal man swipe opad, og så gælder det om at ramme den lige i kassen, selvfølgelig. Et mål til Papa her. Prøver vi igen. Og hvis man fylder baren op her, så har man ekstra meget smadret på. Skal vi lige tage. Og skal man lige... Man skal helst ikke slås med nogen, vel? Men man er lidt... Lidt ishockey er man vel altid til. Det foregår altid voldsomt. Så kan vi åbne en her, og så kan man få nyt udstyr. Der og der. Vi spiller videre. Åh, det var stærkt. Nå, jeg så godt, jeg kunne løbe over ved min egen. Prøv det igen. Skal jeg lige prøve en gang mere. Ej, det er for tæt på målmanden. Øj! Så er det forfra igen. Jeg kan godt lide, at der ikke er så mange reklamer i appen. Det er der i nogle af de her. Der er mange af dem her, der er, jeg ved ikke, hvor mange reklamer. Jeg har ikke rigtig... Jeg skal lige løbe rigtigt, ikke? Jeg er ikke inde i min egen. Men det er det første spil. Blocky. Hockey. Og jeg forestiller mig og drengene, vi... Ej, den er jo ved siden af. Kan jeg fortryde? Nej. Jeg kunne forestille mig, at drengene vil konkurrere meget om det her. Og se, hvem der får den største highscore af mig, Tobi og Tristan. Lad os gå til næste spil. Det næste spil her, vi skal kigge på, det hedder Title Rider. Og det ser rigtigt ud. Vi skal til at surfe her. Man skal ride på bølgen her. Sådan der. Bom. Hvor er det lige fuglen her? Der er den der. Endnu et spil, mig og drengene, vi er ny rekord. Gerne vil konkurrere i, det er jeg sikker på. Meget sjovt. Så kan man lige sørge for, at man kommer over fuglen her. Så vi ikke rammer dem. Åh, det var tæt på. Må I se, om I kan slå rekorden derude? Jeg er sikker på, at der er nogen, der godt kan slå 850. Det var et andet spil. Skal vi lige kigge på det tredje og sidste spil? Det er jo meget populært lige nu. Det gør Tristan og Tobi også. Det her med at lave bottle flip, hvor de skal have deres flaske til at lande rigtigt. Det ved jeg, det er der sikkert også mange af andre, der gør derude. Så det man skal, det er, at man skal få den til at komme hele vejen rundt. Det var tæt på. Ah, måske lidt for meget. Ja, der var den. Og så skal det om at lave så mange som overhovedet muligt. Ah, der. Nej. Ej. Det er svært, man lige regner med, men jeg kunne forestille mig, at Oscar han sidder derude, og han kan sikkert lave 100 af de her. Ej. Jeg ser, det går ikke så godt for mig. Men I må jo bare gøre det bedre derude. 2.
Vi skal lige have fire. Det gør vi ikke sådan der, Rasmus. 1. Nej. Jeg kan ikke engang lave 1. Og det er forskelligt, hvordan når man gør det. Altså, man kan ikke bare swipe det samme. Små flasken, den bliver har forskellige fylde. Ej, men hold op, mand. Kom så. Nej. Jeg kan da godt slå 3. Hvor vil lige være der? 1. 2. Det kan jeg jo bare ikke. For meget power på tredje gang. Sidste gang. Men hvis der er nogle af de her spil, I synes, der er sjove, så må I lige skrive, hvis I slår nogle af de her 3 rekorder. Det går i hvert fald ikke godt for mig lige nu. Det var lige det, jeg ville vise herfra. God dag til jer. Hej hej. Tusind tak, fordi I kigger med. Det er så sjovt at lave de her videoer. Husk at like videoerne, så kan vi lave mange flere af de her episoder. I må også endelig meget gerne smide en kommentar eller noget, hvis der er noget, I synes, I kan gøre bedre, så vores video kan blive endnu bedre. God dag til jer. Hej!